Anhæng og træk er også vigtigt for dig, når du skal ud og finde din næste bil. Så vil jeg her vise dig nogle af vores modeller og fortælle dig, hvad de kan trække. Jeg vil tage igennem vores modeller fra mild hybrid til almindelig hybrid til plug-in hybrid og fuld elektrisk. En Yaris hybrid, der må du trække 450 kg. Det er nok til den lille havetrailer med haveaffald og diverse. Her har vi vores Suzuki Swift, som er en mild hybrid. Og prøv lige at høre, 1000 kg må den trække. Det er altså nok til en lille campingvogn. Her har vi vores fuld elektriske BZ4X fra Toyota. Og der er rigtig mange fordomme om elbiler og hvad de må trække. Men prøv at se her, I må altså trække 750 kg efter den her. Det er nok til havetraileren og at læse sand, jord og hvad det ellers kan være derhjemme. Og skal du bruge de helt store muskler til at trække den store campingvogn, så har vi fra Suzuki vores Vitara og S-Cross, og fra Toyota har vi vores RAV4 plug-in. Og de her modeller må trække helt op til 1500 kg. Du har muligheden for at få et fastmonteret anhængertræk, ligesom på den her, eller et aftageligt træk, som på den her, som er super simpel at tage af og sætte på igen. Så skal du til Italien med campingvognen, eller på genbrugspladsen med haveaffald, så har vi modellerne, der passer til netop dit behov. Du finder Toyota i alle vores 5 afdelinger, og Suzuki i vores varteafdeling. Vi ses hos Lulund.